Hej og velkommen til. I dag skal vi ind og prøve det her Marvel Knockout. Jeg spiller det en lille smule off-cam, bare lige sådan for at lære, hvad de forskellige ting gør. Fordi der er en masse nye superkræfter i det her, som ikke er et normalt spil. Det kan godt være, det kommer i det normale spil, det ved jeg ikke. Men vi tager det i trios, og det gør vi simpelthen fordi, så er der ikke så meget ansvar for mig. Så hvis det er du, og jeg har en anden fuldstændig reserveret teammate, så er det hele på mig. Her er der alligevel større chance for, at der er en, der kan finde ud af det. Fordi jeg er ikke sådan vanvittig god til det. Så lad os bare prøve. Jeg har simpelthen lavet et nyt superhelte outfit her. Jeg kom til at købe en mere. Kom til, hvis I så det i min sidste video. Fordi jeg kunne ikke lade være. Jeg synes, de er så fede, at jeg så havde lyst mere end en. Så nu købte jeg en. Så kunne man måske sagt, at jeg skulle købe en dreng og en pige. Jeg har købt to piger. Ja, sådan er det. Jeg er simpelthen en dreng. Jeg kan godt lige se på... Nej, vent hvad. Yes. Vi skal ind og lege superhelt. Skide godt. Okay. Så kan man se dernede i, nederst. Der har jeg nogle forskellige våben. Og jeg har de her Iron Man tinglinger her. Så har jeg... Hvad er det her? Det er bomben. Ja. Og så har jeg sådan noget et eller andet skjold. Som springer i luften. Jeg forstår ikke helt, hvordan det skal bruges. Om det som også blokerer damage. Eller om det bare skader 50 og så... Ja, I don't know. Noget jeg da også fandt ud af, da jeg spillede det her, det er, at hvis man begynder at bygge, så kan man ikke komme tilbage på våben igen. Fordi man har ikke pickaxe eller noget, man kan gå tilbage på i det her spil. Så derfor så har jeg simpelthen min controller med. Den har jeg slet ikke ved siden af mig. Fordi der på controller der er det der switch mellem build og combat, så der kan jeg trykke på en knap på den for at fikse det. Hvis jeg ikke har en controller i, så er jeg stuck på building resten af gamet, hvis jeg også... trykket på en af mine byggeknapper med en fejl. Så ja. Og det er så lille tip til jer, hvis I spiller, og I kommer til at gøre det. Så hvis jeg har en controller, så kan jeg så fikse det på den måde. Men det fungerer lidt ligesom det der Operation Knockout, der var i sæson 2. Hvor man ligesom man starter i sådan... er det en kvartfinale? Det er det vel ikke engang. Det er 16. 8-delsfinalerne. Og så kvartfinalerne. Og så semifinaler, og så finale. Og jeg skal til at skyde, jeg skal lave noget. Hvad er det, jeg er gang i? Okay. Så det larmer af helvede til. Det er jo så en ting, kan man sige. Det kunne ikke godt være. Hey, wait, hvorfor skader det pludselig kun så lidt? Jeg mangler et eller andet, lige så jeg kan hoppe med. Fordi den virker jo hele tiden. Det var han brugt et eller andet skjold, ham der. Kom her! Don't run away! First kill. Det kan ikke godt være, at jeg ja, det kan godt være, at de gør det efter den her runde. At jeg skal lige skrue lidt ned for det, for hold kæft, det larmer jo. Det kan også være, at de gør det hurtigt her. Okay, man, og... Ja, det har jeg ikke lyst til at udtale. Ja, okay, det er fandme brugt det skjold der, så tager jeg mindre skade. Ritzemek 12, ja. Suveræn føring her til gutterne. Jeg ved ikke, vi skal have fundet på et teamnavn, drenge. Hvad har du af hemmelige super... Du har han sådan som mig? Nej, det har han ikke. Jo, det har han. Men derfor, de skader ikke så meget, det er lidt. Så jeg lige skulle prøve at bruge den her. Og så... Ja, og så... Bum! Det gjorde faktisk ingenting. Nå, okay. Ej, det... De har simpelthen givet op. Og bum! Det ramte ikke. Fuck. Grunden til at begynde at spille det her. Det er fordi, jeg lå mærke til, at der kommer en masse nye punch cards. Og det er simpelthen ved at bruge de forskellige superkræfter i det her game mode her. Det kan også godt være, nogen, om de kommer i det normale game mode, ligesom Iron Man og Dr. Doom og sådan ting. Han er død. Hvorfor den laver det der hele tiden? Men lige nu der er det kun det her. Så det er en nem måde at få lidt XP på. Så er jeg Chrome her. Okay, men det virker som om, at første runde, det er et win. Okay, lige få lidt. Åh, den der. Og så er også noget, der er lagt til det her. Det er også noget, der skrev i kommentarfelt. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg spillede det her, eller om det faktisk også er sådan i det normale game. Den der Iron Man har, den skader 90 igen bygninger. Men hvis man bare skyder på folk, ud i det åbne, så skulle den skade 150. Det er godt nok, fordi det her. Og jeg ved ikke, er der sådan et normalt? Eller det er fordi, jeg har da kommenteret det, at I har spillet det her. I don't know. Nå. Nem sejr i første runde. Godt lavet Lucky Man og... Et eller andet. Noget jeg skal ikke prøve at udtale det der. Jeg har ingen idé, om jeg siger det. Så har jeg det der flying board der. Okay. Så dem her... Ja, det er sådan noget, der skal man bare ind i hovedet på folk. Og her kan man hoppe sådan godt til det her. Det kan man gøre hele tiden, til at komme lidt væk med. Der er ikke nogen cooldown på. Ja, lad være med det her. Oh fuck. Det var måske. Den skader lidt mere end det der Iron Man, nu det gør. Så det er bare at komme ind og være i hoved på folk, og så lige komme tilbage her. Men jeg er glad for noget som de her Wolverine ting her, de for eksempel ligger i gamet, fordi...
lidt voldsom. Fem, jeg kan ikke finde at kontrollere dem, men det skader meget på bygninger. Eneste på den her spot. Det ligner ikke, man rammer nogen, men så rammer man alligevel. Og lige der er med det der. Der sker noget hele tiden, så det er ikke, at man fandme skal klippe i det her. Det kan være noget som det her, jeg skal klippe fra, hvor jeg ikke kan ramme noget. Det er måske en, det er faktisk en rigtig god idé, nu tænker jeg over det. Så. Må man egentlig match med den her? Nej, det går man ikke. Ikke, at man rigtig bruger matchen alligevel. Men altså. Jum. MPC, så det her, det vil være rigtig sjovt at kæmpe mod i det normale spil. Jum, jeg kan ramme nu. Men altså. Ja, den skader meget og hurtigt. Zum. Men det føles fedt. Det gør det. Åh, nej. Åh, nej, vi er mod en anden YouTuber. Oh shit. Der går jeg tabt så. Hvad har jeg nu? Nu har jeg Dr. Doom's Gauntlets der. De er lort i det her. Føler jeg i hvert fald. Og så har jeg Groot's Ball til at heal. Og så har jeg Mjølner. Fordi han kan ramme mig, når jeg hopper. Han har de der Iron Man ting. Ej, det har han ikke engang. Han rammer bare bedre med dem der. Okay. Ja, se, det der. Det kan, der kan ikke rigtig gøre noget, for jeg kan ikke ramme ham i luften. Men han kan bare være med at ramme mig, så det er sådan lidt nederen. Så der er man, hvis jeg skal heal lidt. For de her hænder her, de er voldgode i det normale spil. Men de er ikke lige favoritten i det her, det er det altså ikke. Kan man bare stoppe og være trælt? Åh, træfight. Kan du være med det der? Load out for mig, ham der. Jeg ved om det er sådan, at det er godt, man har sammen. Okay. Jeg fatter ikke, hvad der sker derinde noget i tiden. Bum. Ej, så rammer det ham ikke engang. Dommer. Hvordan? Bum. Ja, der er 100 damage. Okay. Så rammer jeg faktisk med den. Wait, det var ikke... Jeg tænkte, jeg skulle åbne døren. Nå, okay. De nakker os to gange. Drenge, vi skal bare spille sikkert. Ja, sikkert. Ikke noget med at dø nu. Fordi så vinder de. Ja. Ja da. Det er drømmeholdet det her, det er det altså. Kønne Lucky Man og... Noget med B. Ja. Det er finalen nu. Hov. I Dirty Dogs. Og jeg har noget hulk noget... Okay, der er faktisk masse... Der er to nye ting, jeg kan vise her. Okay. Så jeg har det der skjold der, som jeg havde før. Og så har jeg noget hulk smash. Og det er sådan noget, der kan man... Her kan man hoppe hele tiden. Det er lækkert. Og så har jeg den her. Så kan I jo fjenderne ind til mig. Ja, han står bare og danser. Hvad fanden er det for noget? Nå, jeg klarer det ikke. Det tror jeg, det er min yndlingsloadout faktisk. Så det er fint at få i finalen. Ja. Very nice. Kom her. Jum. Ja, er Wolverine eller Hulk stærkere? Det er nok Hulk. Han er faktisk... Okay, så, men Iron Man's beam er også ret strong. Hvad med det der? Bum. Yeah, bitch. Jeg kan ikke... Åh. Det er fordi, jeg bruger... Ja, min use-knap, det er... Og der vil nogen gerne bruge en dem her. Det er lidt sådan. Der er ikke åbent døre. Jum. Wait, what? Hvad fuck skete der der? Og stadig... Jeg tror, den er vundet. Jeg tror, det er en sikker sejr til... Team Kønne. Det har jeg alligevel at kalde os. Det er noget nemmere at sige end Lucky Man og... Prasim? Ej, det er godt lavet, drenge. Skal vi have en victory dans her? Eller... Dans og dans. Det er jo sådan en... Ja, okay. Pull tingelingerne her igen. Controller fire og krypto. Pretty, han er en flot krypto. Men jeg har ikke det der, sådan jeg kan få dem hen i hovedet på mig. Det er lidt irriterende. Hvorfor er det sådan en vært-ikon, hvis sådan er deres navn? Eller sådan en globus hedder det vel? Hvad betyder det? Og rundt ham der. Sådan, kom her. Bring it. Åh, du er Mjølner. Wait, what? Okay, jeg skal godt være, lige skal heal en lille smule her. Lige... Time out. Nej! Krypto! Ej... Der var det første... Kille hoste. Ej, Iron Man. Nej. Lige lad mig være. Er det det, hvor meget mister man det her? Alt for meget. Det er godt. Fuck! De er kæmpe meget foran. Krypto, han er død igen nu. Ah, det er ikke de drømmeholdet det her.
Jeg har begge vores kills. Altså, hvad laver holdet? Jeg laver ingenting, føler jeg, men alligevel så laver jeg bare noget. Jeg har alle vores kills stadigvæk. Drengene! Eller pigerne. Ja, de er altså ikke medlem af Team Kønne, dem her. Og den ene har skrevet nu. Altså... So much for Team Spirit, her. Kom. Ej, det er et dårligt hold, jeg får der, føler jeg. Det er ikke tilfreds med. Det er sgu Night Squad'et, det der. Det er Nico.dk. Og hej. Hej. Godt navn. Ej, dem er nødt til lige at vinde over dem her. Oh, kæmpe gamer. Oh, kæmpe gamer. Get absolutely wrecked. Oh, nej. Kæmpe suveræn start, mand. Ui. Ej, dem her, de er så strong. Oh, hej. Ej, det kan godt være, jeg dør nu. Eller hvad? Ja, det gør jeg. Okay. Boom. Ja, yeah, så lad mig skækle af mig det der. Jamen, den er så meget skader den der Iron Man heller ikke. Lidt gør den. Ja. Njom. Ja. Det er sgu Nico, der får mig der. Nico er gerne med i Team Kønne, kan jeg forstå. Ja, kan jeg også godt forstå, men der er ikke plads. Den er sgu optaget af Roven og Bull by the way lige nu. Og bum. Ja, ej, okay. Nico, du okay. Men det er ligesom om Nico han gerne vil med Team Køn. Jeg forstår mig godt, men ja, det går godt, at vi kan have en fjerde mand. Ja da. Okay, så. Vi er ikke toxic her i Team Køn, det kan jeg godt fælde. Ikke igen. Nej. Jeg skal med udfordre mig, jeg har lidt HP jo. Det ved jeg gang i. Oh. Vinder flyvende. Så er det ikke engang løgn. Der mangler man et eller andet, jeg kan komme væk med. Det gør man altså. Nogle gange er man rigtig heldig med, hvad man har af sådan, combos, kan man sige sådan. Nogle gange er man fandme for heldig. Okay. Det virker jo også. Ja, vi er lidt med igen nu. Jeg føler, vi fik lidt tæs. Nu skal ikke så galt mere. Lige stille og roligt. Ej. Ja, det er ligesom det, jeg skal skade med, men det kan jeg bare ikke bruge særlig ofte. Han kan jo bare hoppe hele tiden. Men det kan jeg bare ikke med dem her. Der skal jeg sådan vente et par sekunder endnu, det er lidt irriterende. Og så er det bare sådan en lille hop. Ja. Yeah. Hallo! Og en show herovre. Du kan lade være med det der. Jeg var lige ved det. Ej, du skal ikke stå stille jo! Drenge, I skal ikke give op. Det er jo ikke... Altså... Hvad fanden er det for noget? Det er sgu da ikke sådan, man gør. Det skal gå hurtigt nu. Og han har skjoldt ham der. Det er ikke fedt. Jeg skal gå hurtigt. Nej, jeg har ikke tors. Nej. Ej. De der dooms, dem er... Det er ikke det bedste, det her. Overhovedet. Så er Iron Man faktisk bedre. Nu har jeg den der, som jeg mangler. Så gør den sådan her. Nu kan jeg selvfølgelig give testen på mine venner. Nå, det er lige meget. Gør den sådan her. Boom. Og så folk, de bliver sådan skubbet væk. Og så har jeg Mjølner igen. Og... Shum, shum, til Iron Man. Yes. Ja da. God start. Ja. Og vi fik først elimination. Okay, det er godt. Han er bare fuldt op til Doom. Han rammer godt med dem der. Ja. Fin op. I like it. Kan du komme lige derfra? Åh nej. Kæmpe flæk lige pludselig. Ej, de er foran nu. Meget. Nej. Jeg er ud igen. Nej. Ej, men altså. Ej. Bum. Det er 150. Skader når det er, at man ikke... når man ikke rammer folk gennem bygninger. Han gør det altså godt med de Iron Man ting der, det synes jeg. Åh, der er det. Wait, den ene er skrevet allerede af vores teammate. Ej,
det er jo ikke engang... Ej, da boss for helvede, da. Fishy bro og Shrek på 144 Hz. Ej, det er nogle gamer, det her. Og du er også superheld, sådan. Og så danser en TikTok-danse. Bims, er det dig? Bro, det er Bims og Smurf, det lige. Men det er også første gang, jeg har holdt med en superhelt. Det kan godt være, det er det, der skal til. Ashraf, Yasin og... Ja. Ja. Et eller andet. Det har man det mærkelige navn. Nej, man skal sgu ikke have mig. Nej, det er dårligt ramt, det der. Der er nok død. Jeg fik ham med det mærkelige navn. Great. Nå, de er døde. Jo, Kajda. Can you die, please? Yes. Okay, knap. Boom. Jeg har fået ham der mange gange nu. Oh shit. Prøv lige at løbe med det der. Nej, stop. Okay. Mit hold, de gør det godt. I like it. Insert Spider-Man meme. Sådan. Nu har jeg Iron Man igen. Det... Ja, det kunne være bedre. Det kunne det da. Han er død. Nå, okay. Altså den... Fuck, må de gøre. Hvorfor har han så mange mads, ham der? Wait, what? Hvordan har han så mange mads? Nå, okay. Ja da. Bang! Og det tæller for Explosive Elimination. Okay. Fair nok. Død! Thank you. Very nice of you. Fuck. Ej, han bygger så meget, han er. Kan lige stoppe med det? Mate, tak. Nej! Startick. Hvad er det, jeg fik der? Åh, den der. Vældig nice. Åh, nej. Den er nok tabt, den her. Vi mod clan. Det er 666-clanen. Sådan! 666-clanen, gå hjem. Det er det team Kønne. What? Kom her. Okay, det er hurtigt. Okay, gør noget. Der skal en ting, når jeg trykker på musen. Han gider gøre noget igen. Oh my god. Mate, spil. Virk. Sådan der. Nu virker det igen. Det er også for fedt. Jeg ved ikke, hvad det er, der får det til at gøre, sådan det virker. I don't like it. Så nu kan jeg ikke gøre noget igen. Jeg tror godt, min hold kan gøre lidt, når det er mit spil ikke virker. Nu virker det i hvert fald. Men jeg ved ikke, igen ikke, hvad det er anderledes end før. Nej, du er foran. Det er godt. Det kan godt være, at jeg lige smider sejren der. Det er løgn. Drenge! Ja! Kæmpe klods af Shrek. Ej, det er vigtigt, det der. Nej, så har jeg det lort her i finalen. Okay, drenge, det er op til jer. Proof that Team Kønne is the real shit. Ej, det er lort, det her. Det er noget healing ude her, kan jeg godt mærke. Jamen, jeg skal lige væk. Don't mind me. Comeback? Question mark. Ah, vi er lidt low alle sammen. Der rammer han til gengæld ingenting. Jeg tror faktisk, at det er det værste, man kan få, det er de her gauntlets i det her. Selvom de er så strong i de normale spiller. Ah, de har så... Ja, jeg tror, den er tabt, den her. De har sådan nogle bedre våben også. Meget bedre våben. Sådan. Ja, ham der, han har også. Han er altså bare i hovedet på mig hele tiden. I don't like it. Nu prøver vi at bygge lidt. Jeg kan bare, så skal jeg lige huske at trykke på min controller, før jeg kommer tilbage. Ja, problemet er, det får jeg bare ikke lov til. Controller. Og den der. Så galt er det ikke nu, i forhold til den, der så ud før. Men der er bare ikke lang tid tilbage. Vi skal have 2 kills, uden nogen af os dør. Og Shrek kan er gået, tror jeg. Ja, det er en GG. Ej. Ja,
det er, så det er sjov game mode, det er det, men det er også meget med held at gøre, fordi ja, man skal være lidt heldig med, hvilken våben man får. Oh, faktisk snart level 74, så får jeg den der ting til ham der Doom, den der emote. Ja. Nå, vi slutter ikke lige på en sejr. Vi startede godt, og vi fandt ud af vores dream team, det er simpelthen Shrek, han er okay, fordi ja, han livede så, det er faktisk dårligt, et dårligt team spirit. Men ellers så er der, hvad fanden hedder de andre? Der er noget med Lucky Guy, Lucky Man. Det var den ene. Og så Nico, han ville gerne, men han var ikke god nok. Desværre Nico. Og så er der noget med P. Pissim, ja, pissim. Jeg kan ikke huske, hvad fanden er nede. Et eller andet. Gør så lige meget. Det var meget, jeg er jo åndssvag. Team Kønne, det bliver nok aldrig sådan noget. Selvom det kunne da være her fedt. Ah, skal nok også finde mere kreativt navn til. Nå. Hvis I kunne lide den her lille video, må jeg meget gerne smide den et like, og jeg håber ikke, I har ødelagt jeres ører med alt det her larm, fordi det larmer meget, det game mode her, men sådan er det altså. Ja, hvis I kunne lide den, smid meget gerne like, abonner på kanalen, det vil så kæmpe stor pris på. Det kan bare have rigtig godt. Hej.